Napoli. Og vi er lige kommet om fra den anden side af grænsen fra, altså vi starter til Kirgisistan, og vi kører på endnu en grusvej. Jeg har fået en ny veninde. Hej. Godmorgen. Det er her, vi bor, og min mor og jeg, vi skal ud og ride lige om lidt. Tju, tju, så går det. Tju, tju. Vi har lige været ude at ride, og det var rigtig terrænridning med op og ned af bjergene og igennem vandløb. Det var virkelig, virkelig godt. Det er rigtig smukt her. Vi får en traditionel ret til frokost i dag. Det er ris, gulerødder, oksekød og tomat og løg. Og det smager godt.